Jamen, hvis vi har gjort noget ved ham, for at han skulle score, så er det også vores skyld, at han ikke har scoret. Så det er jo fuldstændig ham selv, der har gjort det. Jill har selv arbejdet, også efter træninger, og han er blevet ved med at afslutte i en periode, hvor han har svært ved at score. Så det er 100% kado til Jill og ikke nogen andre. Jamen, jeg synes, han var meget skarp den dag. Jeg synes, at alt det i ham, så gik ind, og vi var også meget, meget sådan gode til at finde hinanden op foran. Mike Toft og Anders Nøjs, Bermer, og alt fungerede bare den dag. Så jeg håber på, at der kommer flere dage som den. Det er jo sindssygt vigtigt for os, at Gilberto han fik scoret og fik følelsen af, at ligegyldigt hvad han gør, så ryger den ind. Jamen, jeg forventer flere mål fra mig, og selvfølgelig, at jeg bliver lidt bedre som fodboldspiller. Jeg synes, at man kan altid blive bedre, og lidt meget hvor gammel man er, eller hvordan jeg var lidt. Så jeg forventer, at jeg selvfølgelig scorer nogle flere mål, end det, jeg har plejet i det sidste sæson, og bliver også sådan en mere komplet fodboldspiller. Det indkøb af Henrik Toft var jo det indkøb, som man har ventet på i 3-4 år, hvor lige siden man havde Ali Gerba, som jo spillemæssigt gjorde det pænt i nogle kampe, men som aldrig nogensinde faldt til i klubben. Og der har man let efter den store angriber, og specielt efter Gilberto er kommet, der har han haft brug for at have en marker, som kunne støtte ham lidt og tage opmærksomheden væk fra ham. Og i den periode, hvor Gilberto ikke lavede mål, der var det jo indlysende, at det han manglede, det var en marker, der kunne tage opmærksomheden. Og det har han fået i Henrik Toft, så det er det perfekte markerpar. Det er ligesom, han tager meget opmærksom, og de skal også holde øje med ham, og så bliver på samme tid mere plads til mig, og jeg kan også sætte mit spil mere i gang. Så jeg synes, det efter Toft kom, mit fodbold er blevet, mit spil er blevet lidt bedre for ham. Jamen, først er jeg meget glad for at nå de der antal mål, og nu ligger så nummer 1, det meste skåret, jeg ser. Og det er også sådan meget stolt over det, og selvfølgelig, ja, og jeg synes også, at mine holdkammerater har en del af det, så det er jeg glad for, at det der mål har scoret. Gilberto er jo den bedste fodboldspiller, vi har haft i AC Horsens, siden Ben Schmidt var her og rejste i 67. Og der er der ingen tvivl om, at Gilberto har det potentiale, der skal til. Hvis han havde lavet flere mål, der er nogen, der er kritisk over for ham og siger, at han laver for få mål. Men hvis han har scoret flere mål, så har vi ikke haft ham i Horsens, så har han spillet i en langt større klub. Han har lige nøjagtigt det potentiale, der skal til at spille i Horsens. Han har den popularitet, der skal til i byen, og han får lov at spille hver gang. Og derfor er det også den rigtige klub for Gilberto, fordi han er en populær mand i byen, han tjener nogle gode penge, og han får spilletid, og han laver de mål, og han er simpelthen en held i Horsens. Jeg synes, det er det bedste fodboldhold, AC Horsens har haft i den tid, de har været i Superligaen, og det bedste hold, byen har haft siden 60'erne. Jeg vil stadigvæk påstå, at det hold, der vandt bronze i 67, det er fuldt på højde med det hold, vi har i dag. Men hvis du ser på de hold, vi har haft siden 05, da vi kom i Superligaen, så er det stærkeste materiale, og det bedste fodboldhold, og det bedst spillende fodboldhold, der har været i AC Horsens. Jamen, det er sådan, at når vi spiller kampe, så kigger vi på, hvad vi gjorde i sidste kamp og i forrige kamp. Det vil sige, at vi har en proces gående som hold, hvor vi gerne bliver bedre. Og så kigger vi på modstanderen. Vi møder et OB-hold, som kan noget andet end Sønderjyske, og det skal vi jo indstille os på. Så jeg kan ikke sige, at vi arbejder på to fronter. Det er en proces, hvor vi udvikler vores eget hold, og så kigger vi på, hvordan vi kan gøre det mest ondt på OB. Jamen, jeg synes, det er på toppen. Jeg synes, vi til træning så er vi der, hvor vi skal være, og alle mand giver 100%, og til kampen også, så vi tager en kamp ad gang, og hele holdet vil det godt, hvad vi går efter, og vi vil, hvad vi kan. Så jeg synes, det er den der tro, vi har på holdet, det er det, der er det værste.